Og naturligvis var de virkelige helte for Sovjet, det var naturligvis ikke de, der var aktivister i Vesten. Det var Sovjetjurybevægelsen var en menneskerettighedsbevægelse, som ændrede også verdens forhold til menneskerettigheder. Det var en menneskerettighedsbevægelse, som der var ligesom ikke noget normalt, så når der er en kamp mellem to forskellige, så er det kompleksiteter ofte. Det er ikke svart og hvidt. Der findes ofte ret på begge sider i de fleste konflikter. Her var det svart og hvidt. Det her var mennesker, som bare ønskede én ting. De ønskede ikke at nedbryde Sovjet. Det blev en del af nedbruddet af Sovjet. Men det var ikke det, de ønskede. De ønskede at komme hjem til deres hjemland. De ønskede at knytte sig til deres tradition, til deres hjemland, til deres sprog, at lære sig hebraisk. De ønskede, det var en ren kamp. De førte rene midler, de gjorde ikke noget, der var ulovligt. Det de sagde var sandt. De blev stillet til doms igen og igen, og der blev ført en enorm kampagne om, at de var forbrydere og narkomaner. Det viste sig også efterpå, der er ikke en af anklagerne, som nogensinde har vist sig at være sande. Ingenting. Det eneste, som ikke var sandt i kampagnen, det var, at de påstod, at hvis der blev åbnet for portene for Sovjet, så ville der komme, det var vores kampagne også, ville der komme 400.000 sovjetjøder, ville forlade Sovjetunionen og komme til Israel. Og det var der ingen af os rigtig, som troede på. Men vi sagde det var det. Og den sovjetiske ambassade kom altid ud med og sagde, at hvis der var 10.000, så var det maksimalt. Det var den diskussion, vi havde gående i 20 år. Og det var interessant igen på efterskud at se, hvordan virkeligheden langt overgår en hvilken som helst form for drøm og fantasi, som man kunne have. Og vi altså i dag i Israel har et sted mellem 1,2 og 1,3 millioner jøder fra Sovjetunionen. Jeg selv forsøgte at få visum. Der var mange, der rejste. En af de ting, vi gjorde fra Skandinavien, fra Danmark, Sverige og Norge, fordi vi var så tæt på geografisk, var, at vi kunne sende folk, som andre ikke kunne sende. Og mange, der rejste både jøder rundt om fra verden og fra de jødiske menigheder i Norden, men også ikke-jøder. Masser af ikke-jøder, som rejste. Blandt andet havde vi fra Norge en aktivitet, som vi holdt på med i over 10 år. Vi sendte videnskabsmænd. Den, der ledede den aktivitet, det var nu afdøde Christoffer Jøtterød, som var en ildsjæl, som alle de, som kender ham, ved, hvilken form for ildsjæl han egentlig var. Og vi sendte, det var et skandinavisk samarbejde, vi sendte videnskabsmænd hver eneste helg. Tænk på det, i så mange år, hver helg. Fordi de sovjetjødiske videnskabsmænd var blevet kastet fra deres stillinger, og de kunne ikke holde niveauet på videnskab, kunne de ikke holde op på nogen anden måde. Så fra torsdag til søndag, hver uge, som regel i Viktor Brailovsky, som er fysiker, i hans hjem, var der skandinaviske videnskabsmænd, som rejste og holdt forbindelsen og bragte breve og hilsner og fortalte historier, og hvem var blevet anholdt, og hvem var i refusal, så videre det var. Jeg husker selv, at jeg første gang rejste, jeg søgte om visum fra 1970 hver eneste år. 2 gange om året, da jeg kom til Norge i 1980, havde vi en fast ceremoni. Jeg kom til den sovjetiske ambassadør og kom ind og bad om visum og kom ud og fået afvist det. Så mødte sådan, at nogle af vores venner, som jeg havde forventet, de kaldte mig for refusnik fra den anden side. Det var betydeligt behageligt. Det var betydeligt behageligt at være refusnik fra vores side, end det var for at være fra deres side. Mit første besøg i Moskva var i 1986. I oktober 1986, dagen efter Yom Kippur, jeg husker det tydeligt, erklærede den norske Nobelkomité, at Elie Wiesel ville få det års Nobels fredspris. Og jeg var ganske knyttet dengang, og til det stadigvæk i dag, til Elie Wiesel.
Og det første, jeg snakkede med ham om, var, at vi måtte rejse til vores venner i Sovjet for at markere Nobelprisen og vores forpligtelse til at få dem ud. Det var helt i begyndelsen af glasnost-perioden Gorbachev, og egentlig vi selv havde fået en officiel invitation til at komme fra den general, som havde frigjort Auschwitz. I husker, det var Sovjet, der frigjorde Auschwitz. Og generalen ønskede at skabe et billede af et Sovjet, som var med til at bekæmpe nazismen. Og derfor har jeg inviteret Elie Wiesel til at komme på officielt besøg. Og jeg sagde, Elie, du rejser ikke uden mig. Jeg sagde, nej, selvfølgelig ikke. Og i hvert fald så, det der skete var så, at jeg kom til Oslo for at få, jeg var i Israel lidt og der lidt, og jeg kom til Oslo for at få mit visum, og fik det afvist. På trods af den officielle invitation. Og så talte Elie med den sovjetiske ambassadør i Washington, så hvis jeg kommer til Washington, så kan jeg få et visum i den sovjetiske ambassade i Washington. Og det gjorde jeg så. Og vi rejste sammen til Moskva. Da vi så landede i Moskva, viste sig, at de var ikke så tilfredse med, at jeg kom ind. Jeg må være en vældig stor fare for den store Sovjet. Ikke? I kan se, hvor farlig jeg er. Jeg blev først anholdt ved lufthavnen. Det var en lang historie. Elie sagde, at vi rejser alle sammen tilbage. Hvis ikke han kommer ind, så kommer vi ikke. Jeg kom ind til sidst. Det første sted, vi rejste til, var hjem til Viktor Brailovsky, han den videnskabsmand, som jeg nævnte før. Jeg skal aldrig glemme det i mit liv. Jeg har fået mange beskrivelser fra 100 af mennesker, som havde været der før, men jeg har aldrig set det med mine egne øjne. Hjemme hos ham, en lille toværelses lejlighed. Jeg ved ikke, om nogen af jer har været der. Der var kanskje 200 mennesker. Folk stod oven i hinanden, under hinanden, ude på trappen. Det er for at møde Elie Wiesel. Jeg skal være ærlig i den sammenhæng. Og det blev et helt unikt møde, og vi havde en unik uke der. Det var også Simchat Torah, den Torahens glædesfest, som altid har været en slags national højtidsfest for de sovjetiske jøder. Og vi var i synagogen der, jeg talte i synagogen i Kripovargaten i Moskva, hvor der var 30-40.000 mennesker. Det var helt utroligt og en meget bevægende besøg. Jeg skal fortælle som del af den historie, jeg tror også, jeg har nævnt det for en gruppe før, men da jeg blev medlem af Knesset i maj 1999, alle folk spurgte mig, om det ikke var noget helt specielt at blive medlem af Knesset. Det var ikke så. Jeg var mere spændt på, hvordan det skulle gå det her, og hvordan jeg skulle klare mig, om jeg kunne virkelig gøre nogle ting i den israelske politik, og ikke så meget tænkt over, at vi alligevel har den israelske nationalforsamling efter 2000 år, og lille mig, som var indvandret til landet, ikke havde boet her mere end 10 år, hvor jeg havde ligesom kunne blive medlem af det her, men det var ikke noget, som jeg var så optaget af. Men da jeg så sad og så rundt i salen der blandt de 120, så ser jeg på den anden side, længst væk, sidder en gammel mand med et lille skæg, som jeg kommer i tanke om, at jeg husker fra et eller andet sted. Og denne gamle mand blev også medlem af Knesset den samme dag, og han hed Viktor Brailovsky. Og det var, selvom han repræsenterede et parti, som jeg ikke var enig i noget som helst af det, de stod for, så da vi omfavnede hinanden, så gråd vi begge. Det var jødisk historie. Det var jødisk skæbne og jødisk historie, at vi ligesom følte på en måde kom sammen ved den anledning. Det var jo interessant, at vi førte koalitionsforhandlinger dengang, og jeg var med i delegationen, der førte med alle de forskellige partier. Så var der sovjetjøder i alle de forskellige partier. De partier, jeg var helt uenig med, og jeg var lidt mere enig med. Og vi sad og snakkede sammen, og som om det ikke interesserede os noget som helst af de der koalitionsforhandlinger. Vi skulle bare tale om, hvordan vi skulle få jøderne hjem, og hvad vi kunne gøre for at skabe et bedre land her, så folk skulle ønske at være her.